og gav mig en hånd, og vi sorterede pakker. Men pludselig sagde hun, lad pakkerne ligge. Nu skal vi frakere, og du skal slikke. Det var en fredag aften, og det var meget sent. For i retten sagde hun, at det var venlig med. Selvom jeg kunne se, at det var sexy kalde. Vi kunne se, at det var sexy kalde. Buschøfferne under kolde dage. Vi finder os ikke i sexy kalde. Jeg fordømte det job, for der var altid en, der var efter min klopper. Når en voksen mand kan blive frygtelig såret, at klappe i numsen og hænge på låret. Vi finder os ikke i sexy kalene, vi finder os ikke i sexy kalene. Det typiske er ofte at bringe på bane. Vi finder os ikke i sexy kalene. Jo, jo, jo. Ej, ja, ja, jo, jo, ja, ja, jo, når man kan lide sit job og giver det en skalle, så er det surt, hvis chefen kun tænker på at kalde. Men lad os stå sammen og kæmpe til trods, for liderligheden er over os. Vi finder os ikke i sexy kalene. Vi finder os ikke i sexy kalene. Vi klager om ungdomsmand om dagen. Vi finder os ikke i sexy kalene. Ja, ja, jo. Oj, ja, ja, jo. Oj, ja, ja, jo. Oj, ja, ja, jo. Oj, ja, ja, jo. Skatunga. Ja, jo. Ahanga. Ja, ja, jo. Akonga. Atanga. Ja, jo. Skatunga. Så lunga.